Halløj, og velkommen til. I dag er der fortsat ikke noget webcam, fordi jeg er stadigvæk, jeg er måske ikke så syg mere, men jeg ligner stadig ikke så godt ud. Så det kommer nok sådan inden for næste par dage. Nu, det må jeg lige bære med. I dag, der skal vi prøve en challenge. Og det er en dum idé, fordi at når man lige har været syg, og ens reflekser ikke er særlig gode, så burde man måske bare lige sådan vente sig til at spille spillet normalt igen, frem for bare hoppe ud i en challenge. Men vi prøver en challenge, og den challenge, det er, at jeg kun bruger flint nok. I hvert fald som våben. Og kommer det til at gå godt? Det gør det nok ikke. Altså, jeg kalder nu. Jeg kommer nok til at snakke med selv forlømmes på et eller andet tidspunkt. Så det skal nok blive godt. Og kommer jeg til at vinde? Nej, det kommer ikke til at ske. Det tror jeg simpelthen ikke på, når jeg ikke har en shotgun. Så hvis jeg kommer sådan okay langt, det er jo den succes på en eller anden måde. Nu, vi må se på det. Det kommer også an på, hvor svært de er at finde. Jeg fandt en del af dem i går, men der havde vi mere fokus på de der dealergranater, fordi Noffen havde med. Ja, vi må prøve os frem, så må vi se, om jeg godt kan være lidt heldig. Ja, jeg kom til at snyde, og som vi lobbyen, det må man ikke. Så jeg skal nok ikke godt droppe. Der er en splint nok der. Se, det er sådan en, der skal have. Jeg overvejede at sige sådan, at det måtte være alle heavy bullet ting. Altså, jeg også kunne bruge sniper. Men det lyder bare dumt. Heavy bullet only challenge. Altså, så lyder splint nok only sejre. Så det gør vi. Den er nok, den er som det. Lad nu være, mate. Lad mig lige lov til at finde flint nok her. Du er sød, eller hvad? Flint nok. Ja da. Easy, okay. Altså, native utility. Det der er den her, det har jeg alligevel. Det må jeg godt bruge. Medkit. Ja, noget skjold kunne være meget lækkert, for det har lige fået en bounty på mig derovre. Jeg kan tage en boom med det. Nej, jeg kommer til at skyde folk med den. Det går ikke, så er det snyd. We cannot have that. Okay. Hvis jeg havde andet igen, så kunne det være rigtig fedt. Men det har jeg ikke. Så laver man lige reload her. Tak. Third party. Det var ikke mening. Okay, super. As utility, der giver dig købt domskarm. Det tæller også, så det tæller det der. Der er en flint nok en der mere. Det kunne være federe at bruge den noget mere her. Og den der gør. Deltagen. Okay. Det forvirrer mig lidt. Skal jeg lige tjekke efter det her med den nye update. I solo kan man så godt købe flere, altså. De sælger simpelthen 5 styks. Det var heller ikke nok. Stadig ikke død. Nå, er den ned? Der er ikke match? Nå. Ja, det er ikke fedt. Get fucked. Yeah, tak. Thank you. Der er vi to. Men meget lidt mats. Den kan jeg jo egentlig godt bruge. Den tager lidt meget af det, måske lidt småt om. Det er han mig. Gør den. Hvor kan jeg ikke ud af den? Næste liv. Jeg troede bare, man skulle hoppe eller sådan noget. Nej, det skulle man selvfølgelig ikke. Man skulle være et eller andet. Jeg kan ikke huske, man skulle. Let's go. Der er 2 af dem. Ja, nej. Hvad er den sidste henne? Han er bare mere og mere stacked. Man kan ikke rigtig gøre så meget. Jeg har 200 mats. Gamer. Så er vi lidt her igen. Hvor er den sidste hen? Hvor er ham der altså? Oh fuck.
Ah, fuck. Nej, jeg misser, vi skulle have der 3 HP. Ej, det kunne altså være drømme, det der. Hvor ham den anden så henne? Han kom frem nu, fordi det er kun en tilbage. Og han har 3. Oh my god. Ej, det kunne altså, den havde altså været god, den der. Det havde den. Ej, det lagde om, at kun har et en skud. Det viste choke, jeg havde alle chancer i verden der. Det var min egen, helt min egen fejl, det der. Den kunne jeg godt have vundet, faktisk. Og det er lidt ærgerligt. Det er ikke en game om den sidste. Nej, det er det ikke. Nej. Hvor er han været? Han var siddet og sat hele gamet, eller hvad? Det må han have gjort. Ej, det er ikke en lort landing, men altså, det er jo så hvordan. Altså, holy shit. Ja. Lidt. Nej, en shotgun. Wait, er det 3 bugkister? Nej, det er det ikke. Jo, det er det. Okay, super. Okay. Jeg kan godt forstå. Hvorfor fanden, at der var bygget der, der lød. Ja, okay, super. For helvede chok, jeg fik, mand. Og så smutter vi lige ikke, det skal vende. Ikke allerede der. Nu har jeg så mange gode ting. Jeg kan ikke. Let's go. Så må du jo lade være med at være så irriterende. Jeg havde også en, jeg kan have 3. Jo, det er lige. Nej, det er nok ikke dumt at have 3, fordi jeg manglede en i sidste game. Der var det bare lidt fuck 502. Flint mere. Åh. Fuck. Jeg har både penge mig gætter på. Jeg er i hvert fald sådan en gamer-type. Bare ved første øjekast. Hvilket, det har jeg ikke så mange match til, det der. Oh my god. Get fucked! Ej, der har jeg... I feel good. Det gør det altså. Nu må han være med at bruge så meget der, altså. Han er også bare væk. okay, det kan godt være, at jeg lige skal have Chuck Splash med. Så tager... Lige den her. Sådan her. Han havde en flint også. Og det er min flint. Nevermind. En stormscouter, det er. Stormscouter. Skide godt. En stormscout, det tror jeg, det er. Er den, der siger sådan? Altså, det skulle ikke godt meget, at han sidder op på Steamy med en sniper. Ligesom om, at det skulle ind i næste zone. Oh, fuck. Okay. Det ville den så ikke. Okay, super. Der vil den ikke lige lade mig komme op. Kan jeg hyre dig? Det er jo en form for... Altså, hun kan vel skyde på afstand, og som hun rammer nok ikke så meget, men hun kan. Der er også en her. Og det ser dødt. Okay, ikke lande her. Oh my fucking god. Nå, okay. Hun kommer også der. Kom ind. Nej, det gider du ikke. Du skal ikke hvis du gør det. Nu stopper der. Okay, super. Du, Mate, der er åben her. Jeg er så. Kom ind. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor der skal være åben for dem her. Hvorfor de... De spliefer jo mere end... Eller griefer mere end de hjælper. Fucking tank hun er. Det er derfor nu på mit hold. Wait, er det... Min AI er da også han... Nej. De fighter. Nej! Jeg tror måske min AI er død. Fuck. Easy win, easy life. Jeg har bare siddet og prænket op. Og det er kun. Ja. Ej, men simpelthen sige igen, jeg choker også det andet game der. Det kunne jeg også godt sagtens have vundet. Og hvor det sagtens havde været fedt. Det er det jo bare... Jeg har ikke videre med nogen af dem. Nå, okay.
Problemet med Flintlocks, jeg er rigtig dårlig til at finde ud af, hvilken nogen jeg starter med at skyde på, så hvorfor jeg har reloadet, og hvorfor jeg ikke har reloadet. Det skal måske lige blive en ny bedre til. Nu har jeg vundet et game, så det er jo altid noget. Det er ikke regnet med, at det vil ske. Men det er måske også fordi, at her der fik jeg lidt hjælp af en der AI'en der. Hun griefede mere. Men at der var lige to, der fejrede til sidst, og han ikke noget heal. Og så skader den altså ret meget, når man er tæt på. Så det tager vi der med. Vi skal lige prøve, så vi ikke kan få lidt mere kills med dem. Men det kræver også, at vi finder dem hurtigt offspawn. Det var lidt problem i det her game. I hvert fald tæl Bim som mit episke Nike tryharder med Fall Damage Flintlock moment. Ej, det var altså det var bedre end det win der. Det må jeg indrømme. Kæft, det føles godt. Sådan en, der bare wall placer og tager alle ens væg, ikke? Fordi han har bedre penge end mig. Det har alle så. Men sætter cone, sådan nogle ting. Og så bare, ej, det var altså bare en dejlig følelse. Det var det. Jeg kan ikke have skud, når jeg ikke må bruge dem til noget alligevel. Men bouncers! Dem så jeg ikke i sidste game. De er så dejlige lige hernede. Det er også rigtig akavet, det her. Vi tager fejlen. Tilbage. Nå, Mats. Du kan ikke have, du kan komme med. Ja, flot hop. Det er sådan heller ikke blindt nok, men altså. Er ikke en PC, som sælger Flintlox? Nu jeg tænker, det kan godt være ham der Crash Dummy'en, han gør det. Hvor han sælger den anden Flint ting der, og så sælger han Bouncers og sådan noget. Du sælger ikke tilfældigvis. Nej, du sælger en shotgun. Det kunne det egentlig godt være. Nå, en der, for søren er blind, okay. Så lige her med til at fiske med, og så smider jeg den, inden jeg går i fight. Bare lige sådan, at jeg ikke rammer folk med den. Man rammer rigtig godt ham der. Prøv at ramme ham, jeg er ikke blevet mat, så... Jeg ramte ham. Han ramte det godt. Jeg tror, der er en, der fik en flint nok også, og så tænkte han, hey, hvor langt kan jeg komme ned og dø? Han døde. Ja, okay. That's my guess. Og strælt, når det sker. Jeg er ikke død af Fall Damage nu, faktisk. Det er meget imponerende, men altså... Jeg tror også, der er større chance for det, hvis jeg sådan har flere våben, sådan at jeg ligesom skal tænke, når jeg skifter frem for, når jeg kun har det her, så er jeg godt klar over, at jeg skal crouch hele tiden, når jeg skal skyde. Jeg er stadig stolt over mig selv. Det er jeg altså. A few moments later. Der er en zone, og sådan er det egentlig valgt. Jeg tænkte, jeg var lavet noget der. Nå, glem det der, hvad jeg sagde, Mac. Nej, mig selv med forhold. Det er selvfølgelig... Jeg ved ikke, hvorfor jeg splatter så meget. Det er første zone, og jeg har fire floppers, så der er ikke noget, der haster. Jeg tænkte bare, zone, jeg skal væk. Og så tænkte jeg faktisk, at hvis jeg skød derfra, det var nok. Det var det ikke. AI's, de har altså stil nogle gange, det har de. Men lige ser hans flotte pickaxe, når han engang gider stoppe at danse. Mate! Se, kæft en gamer. Uden lige. Ja. Ah, ham skal passe om det. Don't follow me. Bring it. Twitch TV Ellen Morlim. Okay, yes, super. Jeg kan godt lide, at den kan så, at jeg fik det første slag, at det ikke bare stikker af. Det er der mange, der gør. Der må ikke en pussy ham der. Jeg tror ikke, der var spawnet så mange. Så igen, det... Jo, altså jeg ved ikke, hvad der er størst chance for at finde på jorden, end at få en kiste. Og jeg føler, at alle, jeg har fundet, næsten det, der er for kiste. For eksempel den der. Den er også fra en kiste. Ja. Ja, det går ud fra, at det er simpelthen der, det er nemmest. Det er også bedst, fordi de skal være grønne, så skader det mest. Selvfølgelig. Great. Jeg tænker, man rammer ham med 180, så... Det passer med et pickaxe-slap efter. Ja, så bruger vi de her to, ja. Okay, hvordan kan man rotere med tre flintlocks egentlig? Man går sådan her. Han bouncer, og så... Ja, man mister lidt momentum efter hver, så langt kan man faktisk heller ikke. Så tager en krig, jeg load. Hvad er reload ind, tager man lige på sådan? 3 og 3,2 på en gård. Okay, så skal jeg en grøn... Ja, jeg skal nok bare have tre grønne jo. Det er det, der er bedst. Altså, en mere, der er død her. Eller måske jeg får dem, eller hvad? Jeg kunne godt ligne det.
kunne ikke være mig. At to be fair, den måde jeg tænkte, jeg vidste, at jeg skulle dø forlæmmes. Det var det der med, at jeg glemte, at jeg havde en flint nok. Og så hoppede ud over. Så man kiggede sådan på mig der. Sådan hoppede ud over. Ved at jeg skulle prøve at bare skyde. Der prøvede jeg ligesom at komme ned og regne med at kalkulere det. Men det havde jeg så ikke. Hit it. Ikke sådan igen. Jeg giver en magt af det. Det er min egen, det der. Man. Nej, han har fuld liv. Han har 15 liv tilbage. Oh. Jeg har faktisk regnet med den gang, jeg skød ham der, hvor vi skød hinanden med flint nok. Eller han flint nokket op. Jeg har faktisk regnet med, han røg ud over der. Men han blev ikke skubbet nok, hvilket er lidt ærgerligt. Ej, det var ellers en god fight til det. Jeg må lidt irriterende, men det var en god fight. Det her er bare en altså, jeg ved godt, der er AI random i det her spil, ikke? Men Brutus med den der dumme ape på, den har jeg set så fucking mange gange. Jeg ved ikke om det, så det kan også godt være, at man spiller det, så i, altså leger en AI. Jeg tror, det er en AI. Den der kombo har jeg set så mange gange. Og så er der også en anden, jeg har set mange gange, men jeg kan ikke huske, hvordan den ser ud. Når jeg ser den, så kan jeg sådan huske det. Det er sjovt nok. Men det er sådan, jeg så hele tiden i en periode. Okay, ja, og jeg vil gerne... Ja, jeg kan simpelthen ikke huske, hvad det var. Overhovedet. Og lige til... Det er en normal pistol, okay. Nej, du skal ikke... Wait. Må jeg lige se noget? Ikke lige nu nakker mig. Lad lige der. Okay, han har den ikke. Okay. Ja, okay. Må det til at bruge lidt tid? Nå. Okay, men jeg fik jeg tjekket. Det var det vigtigste. Jeg vil bare lige vide, om man kunne lande på ham der. Og få sådan en. Men han sælger stadig bare det samme. Okay. Noteret. Der behøver jeg ikke tænke mere på det. Det er så stadig den største scam til dag, du, det der. Hvorfor er de der, hvis de ikke er der? God sætning. Men altså, hvorfor spawner den der bunke sand, hvis der alligevel ikke er en kiste? Det er også bare fedt, når ting spawner inde i kiste, så man ikke kan tabe. Det er sgu et smooth spil. Det er det altså. Jeg burde ikke bruge pickaxe her, men altså, det har jeg lyst til. Hans våben er stadigvæk. Det er vel ikke for synd. Yes. Hit it. Tak. Oh fuck. Jeg skal bare have pickaxe, så. Men det er så rart at vide, når man lige har ramt dem to gange med dem her, hvis de er grønne, at de bare lige skal snittes. Det er ret dejligt. Get fucked. Det er godt loot her med. Og masser af mats og alt muligt. Hvis jeg bare måtte bruge det. What no? Jeg kan not. Man røber op igen, super. Ej, det var det, der var ikke reload. Det er jeg ikke havde. Kan der lade mig klisse igennem min ting? Nej, det kunne han ikke. Jeg sagde, at jeg lader være. Wait! Jeg troede bare lidt... Ej, det er ham nederst til... Fucking Dragonite, mand. Det var ham, der... Vandt han på det? Han har spliffet alt! What? Det var her, der var bygget ret meget nede. Jeg tænkte, det var ham der øverst, der bare lige spiffede mig et par lag ned, så jeg kom ned til ham. Men det var derfor, jeg ikke prøvede at redde mig selv. Så var det hele vejen ned. Oh my fucking god. Ja, det er jo det var heldig start af slutningen, synes jeg. Den kunne også godt have vundet, den der. Hvis jeg lige havde tænkt mig om, den kan jeg jo se, det begyndte med at falde, så skulle jeg selvfølgelig bare have taget flintlangen frem og skudt med kanonen, men det gjorde jeg sgu ikke. Men... Altså overall, det synes jeg ikke, jeg kan klage over. Jeg har fået et win, jeg har fået en top 2, jeg har fået en... Jeg døde som nummer 3, men det var en del anden plads på en side, hvor vi døde stort set samtidig. Yeah. Altså, det gik bedre forventet. Det er ikke sådan high kill games, men det er ikke lige det, man får med flint nokken, når man kun har den. Andet som havde flint nokken måske... Altså, man havde en charge af flint nok for eksempel, så kunne man få en del flere. Man kunne bruge charge lige... Eller flinten lige til at komme op til en, og så charge ud. Det var godt. Men ja, det gik bedre forventet alligevel, så jeg er tilfreds. Død ikke engang for damage, udover den der tæller vi ikke med, fordi det var ikke flinten, jeg døde af. Død for damage, men ikke på grund af flinten. Så, yeah.
Hvis du kunne lide en video, smid meget gerne like og abonner på kanalen, så kan vi stå pris på. Og så må man bare en rigtig god dag. Hej.